Hvad helvede, Lilian? Ej! Har du tid til at sætte her? Skulle du ikke være hjemme og øve dig på brugværelsen? Jo, hvis jeg kunne finde Paul. Nå ja. Ja, ham og jeg har lige set. Har du det? Jeg er nede på kærlighedsstien. Sammen med hende... Hinden Mørk. Sammen med Saramaga. Hvordan kan det være, hun her? Ja, 5'eren eller 5'25'eren. Vi tager klasseværelsen. Kan I have det hele ude herligt?